og velkommen til Skal vi snakke om det podcast. I dag sidder vi igen hjemme med mig, men i dag har vi rykket os ned i sofaen. Før har vi altid siddet op ved mit runde, bordeauxfarvede spisebord, og det er jo også dejligt, men jeg kom i tanke om, at jeg har hørt sådan en podcast i Fries Before Guys, det er der nok mange af jer, der kender, men at de snakker om good chill og bad chill. Okay. Hvor jeg føler, at vi sidder op i spisebordet og hygger os. Det er lidt bad chill. Fordi vi kunne hygge os endnu mere ved at sidde hernede i sofaen og have lidt good chill. Okay. Altså ligesom hvis man skal se fjernsyn, så bare sådan sætte sig og se fjernsyn. Det er sådan lidt bad chill. Man gør ikke noget godt for sig selv, men lige sådan tænde stearinlys, eller skære en lækker frugt, eller tage en snack med ind, eller tage en dyne på, eller tage tøjet af, eller have fjernet sin make-up. Altså gøre det der, så man sådan forstår. Nu kan ægte chill og have det nice. Det kan jeg godt lide. Og det føler vi har lidt mere sådan good chill nu. Ja, det kan jeg godt lide. Bad chill op ved spisebordet. Ja. Hvor vi sidder sådan lidt på en stol. Ja. Ja. Okay, jeg følger dig. Vi har good chill i dag. Nu har vi good chill. Ja. Det kan jeg godt lide. Ja. I dag havde jeg lyst til good chill i sofaen. Ja, det er jeg klar på. Fedt. Nå, skal vi starte med temperaturrunden? Ja. Lad os det. Vil du fortælle, hvad er der sket siden sidst i dit liv, Carlberg? Der er ikke sket noget mega stort, men i dag har jeg haft sidste skoledag. Det er stort. Det er stort, men det er i dag, så det er ikke sådan siden sidst. Men i dag har jeg haft sidste skoledag. Og for evigt? Ja, for evigt. Altså, jeg er ikke færdig i skole, jeg har lige 2 eksamener endnu, men jeg skal ikke sidde til undervisning mere. Nej. Og det synes jeg er fantastisk. Jeg har virkelig gået meget død i det. Ja. Jeg kunne næsten ikke tage mig sammen til at komme til de sidste par ugers undervisning, og det har intet med undervisningen at gøre, eller noget som helst. Jeg har bare sådan kunne se en ende, og jeg gider det ikke rigtig mere, og nu vil jeg bare gerne have det overstået, og jeg vil gerne ud og tjene nogle penge, og jeg vil bare gerne videre nu, og jeg vil ikke sidde og have det undervisning mere. Nej, jeg forstår det så meget. Så nu det er det bare så fedt. Ja, det er så sygt. Ja. Så i dag har jeg haft det, og vi fejrede det. 2 af pigerne fra klassen, 2 af mine veninder gik ud og spiste en sandwich og drak en matcha, og hyggede os sygt meget, og det var så dejligt, og der var sol, og det var mega nice, fordi at jeg vågnede nok lidt op i morges, og var sådan lidt dårligt humør og sådan noget. Okay. Så der var virkelig nede på en 2'er, tror jeg nærmest. Okay. Men så sådan, efter undervisning er vi ude og få den der mad, og sådan, så er jeg sådan, kom jeg meget bedre humør, men jeg blev også ret træt. Men nu efter vi har mødtes, så igen, så hyper det mig lidt op. Så nu vil jeg da sige, at jeg måske er på en 7'er. Ja. Og hvad med inden jeg kom? Vi spiste aftensmad sammen i dag. Ja, der var jeg måske op på en 4-5'er. Okay. Ja. Okay. Så sådan, jeg er nu omkring middel, vil jeg sige. Okay. Ja. Men ellers er det ikke, fordi der er sket noget stort. Jeg har bare arbejdet rigtig meget, som jeg altid plejer at sige. Ja. Ja, det er bare livet, føler jeg. Ja. Desværre. Vi var i byen, eller det er nice, vi var i byen i weekenden. Det var vi. Og det var fedt og mega hyggeligt. Det var sjovt. Ja, det var virkelig sjovt. Og det var lidt out there. Og det var nice herhjemme med mig, hvor vi hyggede med nogle andre piger. Og det var mega nice, men jeg havde virkelig også sådan tømmermænd-agtig lørdag, og fandt bare ud af, jeg havde lyst til at sige, jeg drikker aldrig mere. Ja, det er jo sådan, man har det. Det er jo sådan, man har det om morgenen. Ja, ikke fedt. Nej. Det må jeg sige, der var jeg godt nok nede og ramme bunden ved en 2'er. Fuck, det var ikke. Ej, jeg synes, det var noget. Ja. Men i dag, temperaturrunde lige nu, ligger på en 6-7'er. Dejligt. Ja. Det er godt at høre. Ja, hvad med dig? Hvad med mig? Jamen, siden sidst er jeg jo startet på mit nye arbejde. Ja, så spændende. Ja, og jeg har været der 2 gange. Og det er bare vildt at være en del af noget andet end bare mig selv. Hvordan? Altså, hvad mener du med at lave noget? Være en del af noget andet end dig selv? Ja, altså sådan det der med at gå ud af døren for at gøre noget for andre, og ikke bare gøre det for mig selv. Er det en fed følelse? Noget. Ja, det er en mega fed følelse. Okay. Altså det der med at tage tøj på og gøre mig klar, og tage lidt mascara på øjnene, og sådan. Og gå ud af døren, fordi jeg skal noget andet, end noget, der bidrager kun til mig selv. Ja, det er sådan ikke en egoistisk handling. Præcis. Det er virkelig noget, du bidrager og gør noget. Og... Ja. Og så har jeg mødt nogle mennesker og drukket lidt kaffe. Og, altså på sådan, arbejdet? Ja. Nå, fuck, hvor hyggeligt. Altså vi går lige ned og får en kop kaffe med hende her. Så skal jeg lige møde hende, fordi så skal jeg skal arbejde sammen med hende. Fuck, hvor nice. Og sådan noget. Ja. Jeg tror, altså der er mange, hvad skal jeg sige, jeg har hørt mange, når de skal i virksomhedspraktik, at de ikke lige rammer det rigtige sted første gang. Ja, det giver også god mening. At de ikke lige matcher. Ja. Og
der tror jeg, altså der har jeg på fornemmelsen lige nu, at jeg er heldig og har fundet et sted, hvor at jeg kan finde, altså Fuck, hvor fedt. blive færdig i praktik. Ja. Fedt. Fuck, hvor dejligt. Det er virkelig fedt. Ja. Man kan mærke, at de har prøvet det før. Ja, og det er virkelig også dejligt. Godt. Fuck, hvor dejligt. Ja. Dejligt. Ja. Så det er jo bare en helt vildt god update, at du bare er godt i gang med arbejde. Ja. Og det kører, og sådan kan du mærke, at du bliver mere træt, efter du har været på arbejde, eller er du sådan egentlig fin nok energi efter? Jeg har lidt svært ved at sige det, fordi at jeg, når jeg har spist frokost, altså alle mulige almindelige dage, plejer jeg også at blive meget træt. Ja. Og nu har jeg kun været der 2 gange, og jeg føler kun der i går, som var på 3 timer, at det er det, der ligesom, at det er den, der ligesom kan tælle. Ja. Der sov jeg en time fra 2 til 3. Okay. Men jeg ved ikke, om jeg havde gjort det alligevel. Nej, okay. Så ved du ikke, jeg om tror, du er mere jeg skal træt? have lidt mere, jeg skal have nogle flere uger til lige, eller nogle flere dage på arbejde til lige at vurdere det. Ja. Men jeg tror, det er godt for mig at være opmærksom på. Ja. Ja. Fedt. Fuck, hvor nice. Og nu skal du på arbejde i morgen. Jeg skal på arbejde i morgen. Torsdag. Ja. Og det bliver spændende. Jeg havde lidt glemt det, fordi jeg er vant til aldrig at gøre det. Ja. Og så kom jeg lige i tanke om det lige før, og var sådan... Du skal hjem jeg skal op. Ja, jeg skal op i morgen til noget. Ja. Ja. Spændende. Og det er sådan mærkeligt, fordi jeg skal nemlig ikke noget i morgen. Så normalt der ville ingen af os have den tanke. Altså sådan, så ville det bare være sådan, nå fint nok, vi kan bare hygge indtil vi ikke overgår mere-agtigt. Ja. Ikke fordi nogen bliver set med os 2 gange, så stadig. det gør det ikke. Men stadig. Ja. Og nu er det sådan, nå, du skal egentlig op på arbejde, du skal nok være hjemme sådan 9:30 eller 9, eller... Jeg skal være hjemme, så jeg kan få en ordentlig nat søvn. Ja. Og jeg skal sætte en alarm til i morgen. Altså, jeg sætter jo aldrig alarm. Nej, og det skal du. Det skal jeg i morgen. Hvor tidligt skal du op? Jeg skal jo op klokken 8. Dejligt. Ja. Det er et godt tidspunkt. Jeg står op 7:30, det er mit perfekte tidspunkt. Ja, når du ikke skal noget. Ja, altså for eksempel der sætter jeg nok klokken 8, vil jeg sige. Men der sætter du da alligevel en alarm. Nej, det gør jeg så godt nok ikke. Men det er fordi, okay, altså, når jeg skal i skole, så skal jeg møde klokken 9, så betyder jeg, at jeg sætter en alarm til 7:30. Og det har jeg fundet ud af, er mit perfekte tidspunkt. Fordi jeg bliver både frisk, altså jeg har sovet nok timer, og det er både tidligt, men det er ikke så tidligt. Det er sent for mange, men det er tidligt for mig. Sådan en dag som i morgen, der skal jeg ikke rigtig noget, fordi jeg får en eksamen udleveret klokken 3, og det er det eneste, jeg skal-agtigt. Okay. Og så skal jeg bare i eksamensmode bagefter. Så derfor er det ikke vigtigt for mig at opretholde på en eller anden måde. Det ville være noget andet, hvis jeg så vidste, at jeg skulle op fredag måske. Op tidligt, så kunne jeg godt finde på at holde den så lidt kørende med at skulle op på bestemte tidspunkter. Ja. Men fordi jeg bare går ind i sådan lidt en eksamensmode, og jeg kan styre det lidt selv, så tror jeg bare, at jeg ikke sætter en alarm, for det kan jeg egentlig bedst lide tanken om, jeg ikke har. Og så bare være effektivt, når du så først vågner. Ja. Og gå i gang med det er også fordi, jeg kender mig selv, at jeg kommer jo alligevel i seng. Jeg sover før klokken 11. Ja. Og derfor vågner jeg automatisk før klokken senest 8. Ja. Så det er ikke fordi, jeg sådan er nervøs, hvor jeg så ligger, og så sover jeg til klokken 10, og så... Altså. Har du perioder i dit liv, hvor at du sover, hvor det er normalt for dig at vågne klokken 9:30-10-agtigt? Eller har det været sådan her i mange år, at du vågner sent klokken 8? Ja, det har det, men jeg kan godt komme i perioder, men det sker sjældent. Ja. Men det kan det godt. Ja. Og hvis jeg kommer senere i seng, så kan jeg godt sove til klokken 9. Det kan jeg godt. Men så er det også, fordi jeg kommer i seng efter klokken 12. Ja, okay. Ja. Nå, nok om søvn og mig. Lad os snakke om temperatur og dig. Du har lige, altså hvor er du henne i dag? Ja, i dag har faktisk været en skøn dag. Jeg har været sammen med en veninde i formiddags, og det var virkelig hyggeligt. Så har jeg bare chillet lidt. Jeg tror, jeg er på en 7'er i dag. Ja. Fedt. Dejlig dag, men jeg er også træt. Ja, vi optager også aften, og det har vi faktisk ikke rigtig gjort så sent her. På nogle andre tidspunkter. Men også så sent. Klokken er ikke engang 8. Nej. Så det er faktisk snart 8. Klokken er mange. Det er sindssygt mange. Men det er jo heller ikke fordi, at mit humør er dårligt af, at jeg er træt. Nej. Altså det er jo ikke, det har ikke noget med det at gøre, men jeg er bare... Det har været en skøn dag. Ja. Fedt. Ja. Men lad os komme til dagens emne, som i dag er medicin og behandling. Ja. Alternativ behandling. Ja, primært alternativ behandling, ikke? Fordi at vi havde tænkt at snakke lidt om det, fordi at det er jo ikke nogen tvivl om, at du, Sofie, du har sgu prøvet lidt af hvert af behandlingsformer. Fordi det er jo nok i dit liv
sådan som jeg ser det, har jo været svært at definere, hvad det er, du har haft svært ved. Eller haft det svært, hvad det er, du har haft, der har gjort, at du har haft det svært. Ja. Giver det mening? Altså sådan, det der med, at så har du haft angst, og så har du haft depression, før du fik diagnosticeret autismen. Ja. Så sådan, det er jo sådan, måske har man bare prøvet alt muligt for at se, hvad hjælper så, fordi du har det stadig svært, du er stadig ked af det, og hvad hjælper så, og bla bla bla, og sådan. Så på den måde, altså, er der gjort meget. Jeg har prøvet så meget forskelligt. Ja. Og det er jo også vigtigt at sige det der med, at man kan jo ikke, der er jo ikke en pille mod autisme, eller altså sådan noget, der kan gøre det bedre, eller hjælpe, eller noget, så derfor er... Det handler bare om at lære sig selv at kende. Ja. Men alligevel, så har du, lige nu får du, som vi nævnte i første afsnit, skal vi lige sige, hvad vi får af medicin? Ja, det er måske fint nok at starte der. Vil du starte? Jeg får ikke noget medicin. Nej, du tager melatonin. Jeg tager melatonin, men det er jo ikke medicin, det er jo mere sådan... Nej. Det er ikke... men jeg tager melatonin om aftenen, som jeg sagde, Ja, som er en søvn... Ja, sådan en indsovningspille. Ja. Men det er ikke noget, man er afhængig af, og det er ikke noget, jeg skal tage for at få det bedre, eller noget. Ved behov. Ja. Men og jeg er på... Undskyld, hvad sagde du? Ja, det er egentlig det eneste, sagde jeg bare. Ja. Og jeg er på antidepressiv medicin. Skal jeg sige, hvad det hedder? Ja. Det hedder Brintellix. Og så er jeg på angstmedicin, som hedder Pregabalin, som er epilepsimedicin, men som man har fundet ud af virker mod angsten. Ja. Og det er det. Ja. Og går du til andet lige nu af behandlingsformer? Jeg går til psykolog, ja, som ikke er alternativt. Men det er det, jeg går til nu. Det seneste alternativ, jeg har været til, har været hypnose. Og det har jeg jo også gået til, så det synes jeg, vi i hvert fald skal det kan vi godt lige snakke ret meget om. Ja. Det kunne være ret spændende, fordi har du egentlig haft en følelse af, at det har hjulpet dig, hypnose? Altså, jeg har prøvet det af flere omgange. Jeg tror, jeg har prøvet 3 eller 4 forskellige hypnotisører. Okay. Og en af dem ved jeg hjælp. Okay. Altså, det var noget konkret. Var det et konkret problem, du kom ind med? Ja, det var det. Og det stoppede. Okay, fuck hvor nice. De andre har været svært at sige. Også fordi, at nogle gange har jeg kun været der 1 eller 2 gange. Okay. Men... Og har det så ikke været konkrete problemstillinger? Har det bare været sådan, jeg har det svært? Jo, altså det der tit har været med mig, og alt det her, jeg har prøvet, det har været, jeg er mega ked af det. Ja. Og jeg føler mig tom indeni, og jeg er håbløs, jeg føler mig håbløs, og altså mega deprimeret. Det er ligesom, at det er kommet ind med, og det er bare mega svært at sige, hvad er det, der har hjulpet på det. Fordi det kan være sæsonbetonet, og det kan være, at jeg er midt i eksamener, altså der er helt vildt andet, meget, der spiller ind. Ja, men der er ikke noget af det, der har gjort det værre. Nej, altså er noget form for alternativ behandling. Der er ikke noget, der har gjort det værre. Nej. Så det er jo egentlig også vigtigt at tage med, at hvis man er i sådan en famling med, at man har det lidt svært, og sådan, at det er svært at finde noget, der gør det værre. Ja. Måske kan man bare håbe på, at det bliver bedre. Ja. Det hele. Ja. Skal vi tage igennem nogle af de ting, du har prøvet af alternativ behandling? Ja. Altså det første, jeg prøvede af alternativ behandling i mit liv, var da jeg var barn. Ja. Og det snakkede jeg også lidt om i episode 1, hvor at jeg sagde, at jeg havde nogle drømme, da jeg var barn. Og det var sådan nogle angstdrømme, specifikt om en heks. Det var sådan den samme drøm om en heks. Og der tog mine forældre mig til en clairvoyant, som fjernede drømmen. Real, eller sagde hun det bare? Jeg havde den ikke. Hun havde fjernet den? Jeg har ikke haft den en eneste gang, siden jeg har været hos damen. Fuck, hvor sygt. Så sygt. Ej, hvor fedt. Ja, og det var sådan meget, altså det var meget hokus pokus-agtigt, og hun var sådan en, altså jeg følte, at det var hokus pokus. Hun kunne se engle, og hun talte om skytsengle, og hun, jamen så sådan fysisk fjernede hun noget. Okay. Altså hun tog sådan sine hænder, og sådan, som om hun tog fat i noget bag ved mig, altså ved min ryg. Så kastede hun det ud. Ja, så kastede hun det ud af vinduet. Men den der drøm, den kom bare ikke tilbage. Fuck, hvor fedt. Ja, så sygt. Okay. Og så, drømmen var væk, men så fik jeg angst på andre måder. Ja, det er i hvert fald også det, jeg nogle gange har oplevet, af at
have angst, at det er i min krop konstant, og så kommer det til udtryk på forskellige måder. Ja. Altså sådan, det er som om, så blusser det bare op i en anden form. Altså sådan, så lige pludselig, jeg havde for eksempel det med vejrtrækning, og så da det så gik bedre, så blussede det op i så kommer det bare i en ny form. Altså sådan, det er sådan, som om kroppen har den mængde angst, og så kommer det bare i forskellige former. Ja, så, præcis. Ja, så det er ikke fordi, det bliver kureret væk, men måske er det meget rart lige at slippe på den der drøm, for så kan man i det mindste være sådan, nu kan jeg sove ordentligt, eller... Ja, og det er jo totalt, altså det er jo mega børneagtigt at have en drøm om en heks, der jagter en. Ja. Og så bagefter så var det noget med en blyant og et juletræ og en legeplads og sådan. Det var meget sådan børneagtige ting. Hvilket jo gav sindssygt god mening. Ja, du var jo bare et barn. Ja. Har du prøvet clairvoyance senere i dit liv? Mm-hmm. Okay. Ja, det Hvornår har du det? For måske, jeg har lyst til at sige 4 år siden. Okay. Ja. Og det var nok også på grund af mit humør. Ja. Det var ret vildt. Okay. Altså hun sagde nogle ting, hvor jeg var sådan, det kunne du ikke have vidst. Altså hvor ved du det derfra? Okay. Det er ikke noget, du har sagt, og det er ikke noget, man kan gætte af, bare at kigge på mig. Så vildt. Altså om mennesker, der har været i mit liv, sagde hun deres navne og sådan. Det er løgn. Ja, det er ægte. Fuck, hvor nøjeren, synes jeg. Det var så vildt. Altså jeg er jo sådan, jeg tror jo på alternativ behandling, og sådan, og så alligevel er der noget i mig, der er så rationelt, der er sådan her, det er jo løgn, det kan ikke passe. Ja. Det kan ikke passe, at hun ved sådan noget der. Men man hører de der historier, og jeg må bare sige, det lyder fandme ægte nogle Der må være et eller andet, fordi Ja. vi var jo nemlig også lidt skeptiske, og det er jo lidt weird, og sådan, skulle jeg trække et eller andet kort, og det fortalte et eller andet om, og sådan noget. Og jeg kommer ind, og har en helt orange jakke på. Okay. Så siger hun til mig, den der jakke, den skal du stoppe med at gå med. Det kan jeg faktisk godt huske. Ja, ikke også? Jo, det må have været orange. efter højskolen. Ja, for jeg kan huske, at du havde købt den der, og vi var sådan, fuck, den er fed. Og sådan. Den var nemlig så den er fed. Og sådan noget. Og så kommer hun ind, og så er hun sådan, du kan ikke tåle orange nærmest. Eller sådan, du skal ikke gå i gul, og du skal ikke gå i orange. Nej. Det er dårlige vibes omkring det og dig. Nej. Så sindssygt. Og jeg går hjem, fordi så siger hun det her navn, som er en person fra mit tidligere liv, skulle jeg til at sige. Fra tidligere i mit liv. Ja, så da hun siger det, er jeg bare sådan, okay, så går jeg aldrig i orange mere. Fuck, det er jeg lader være. Og så har du gjort det siden? Jamen så solgte jeg jo jakken og alt, hvad jeg havde. Jeg elsker orange. Ja. Og så var der en lang periode, hvor jeg ikke gik med det. Men så begyndte jeg at sige til mig selv, hvis jeg bare... Altså, så jeg tog ligesom kontrollen over farven. Ja. Og var sådan, hvis jeg går med den, så er det fordi, jeg har taget et valg om at gå med den. Ja. Jeg ved godt, at det kan være dårligt, men det er det ikke, fordi nu har jeg taget magten over farven. Det er godt. Ja. Har du så følt, at der har været bad vibes, når du har taget gul og orange på? Nej. Men hun sagde til gengæld også til mig, at jeg skulle gå i blå og brun. Og det har jeg sådan... Det er noget, jeg nogle gange tænker over. Grineren? Ja. Fuck, hvor fedt. Fordi hun sagde det navn. Ja. Ja. Fuck, hvor er det så sygt. Vildt. Ja. Nå, så clairvoyance, altså det er en anbefaling fra dig, må man sige nærmest. Jamen, ja, nærmest. I hvert fald, du har haft god succes med det. Ja, det synes jeg har. Også bare fordi, at det er en vild oplevelse. Ja. Og det kan godt være, at man ikke tror 100% på det, men det kan være, at der er en lille ting, man kan tro på. Jeg har også prøvet håndlæsning, som jo også er lidt i samme, sådan den der spirituelle verden. Og der var også, der var nogle ting, hvor det vidste jeg ikke lige, men der var også nogle ting, hvor jeg var sådan, wow, du ved virkelig noget om mig. Du kan læse det. Ja. Fuck, hvor sjovt. Ja. Nå, skal vi tage nogle andre? Du har lavet en hel liste med Jeg har lavet en hel liste. Jeg er lidt i tvivl, om vi kan nå dem alle sammen. Men, men det behøver vi heller ikke. Vi kommer igennem nogle af dem. Ja, altså noget, jeg har prøvet engang, er noget, der hedder tankefeltterapi. Det har jeg også prøvet. Det er løgn. Det har vi snakket om. Tapping. Ja, tapping. Ja. Nå. Det har du egentlig opprøvet. Det har du lige glemt. Det har jeg lige glemt, ja. Sjovt. Hvornår har du prøvet det? Måske der gik i 3.G-ish. Ja. Altså det er lang tid siden. Og så der havde jeg det bare rigtig, rigtig skidt. Angstmæssigt og også humørmæssigt og alt sådan noget. Og så er min mors kusine gør det der, kan undervise i det. Og jeg tror bare, at mine forældre og mig har famlet lidt og været sådan her. Ja. Så man gør, som det også lyder, som om du har gjort. Men så bliver man sådan her, hvad kan hjælpe? Altså sådan, okay, de havde en ven, der var psykolog. Hun kom og snakkede med mig, hvem skal vi kontakte, så du kan få nogen at snakke med? Og det her, hun kom så op, og så gik jeg til det ved hende. Hun kom hjem til os, og så gjorde vi det en gang om ugen, sådan i nogle måneder. Okay. Hvor jeg sad og tappede på mig selv. Og hvordan var det? Jeg må indrømme, at jeg ikke føler, at det hjalp. Nej. Okay. Det er ikke noget... Men jeg må også sige, at jeg føler, at
med meget sådan noget her alternativ behandling, er der også en tro, der skal ligge bagved, og en man skal være parat til at tage imod det her. Ja. Og det var jeg ikke. Nej. Jeg var fedt op, og jeg var ung, og jeg havde det skide dårligt, og jeg var for ung til at tænke alternativ behandling, tror jeg lidt sådan, tro på, at det kunne hjælpe mig, og jeg sad og var sådan lidt halvirriteret over, at jeg skulle gøre det, og følte måske, der var nogen, der påduttede mig det. med, at jeg skal banke her. Ja, og sådan tapping, og så det var lidt weird, og jeg sådan skulle kigge op med mine øjne, og sådan følge sådan noget. Skulle du også det? Det kan jeg ikke huske. Sådan noget, det skulle gøre sådan noget med mine øjne, og kigge op. Og... Okay. Men altså, hvis der i den dag i dag, hvis jeg havde det dårligt, og blev præsenteret for det, så tror jeg, jeg havde været mere åben over for det. Så det er nok en indstilling, jeg havde dengang. Så ja, for jeg kan egentlig godt se, altså det der ved at vende nogle gange, nogle af de der nervebaner og sådan noget, er det ikke det? Det ved jeg ikke, om det ved jeg ikke. Nå, okay. Jeg ser det mere, det kan godt være, det var det jeg hørte. Det var jeg det ser med... det som sådan en frigivelse af mit nervesystem, eller sådan, så skal jeg trække vejret igen på en eller anden måde. Jeg lærte det som om, at det var, at der var nogle nervebaner, der ligesom havde vendt sig på tværs, og når man tappede, så fik man ligesom vendt det til, at det cirkulerede rundt igen. Okay, ja. Det kan sagtens. Det er nok grineren, men hvad, nu snakker mig, havde du en god oplevelse med det? Ja, altså, sådan som jeg lige forstår det, så tankefeltterapi, det er en form for terapi, hvor at tapping så ligger ind under. Ja. Så det jeg gjorde med ham her, det var, at vi talte, og jeg fik akupunktur også. Okay. Det gjorde jeg altid til sidst i sessionen, eller hvad skal man sige. Og vi lavede nogle forskellige øvelser, sådan nogle, han trykkede nogle steder, nogle akupunktursteder på min krop, hvor jeg sådan, der var et sted nede på min fod, han trykkede på et tidspunkt, hvor jeg bare brød ud i gråd. Ej, hvor sjovt. Fordi han bare lige ramte et sted så vildt. Og så lavede vi chakraøvelser. Ja. Hvor jeg skulle finde min chakra. Ja. Og sige nogle sætninger til mig selv. Ja. På hver chakra. Så var der tror jeg også, 7 forskellige... 7 chakra. Har vi 7 chakra? Det ved jeg ikke. Men jeg skulle lad os sige, vi har det. Så var der ligesom også 7 forskellige sætninger. Ja. Skulle du også det til tapping? Ja. Ja, og så skulle vi lave det der tapping, og jeg lavede det også lidt efterfølgende, faktisk. Ja, for det var sådan noget, det var i hvert fald det, hun sagde til mig, at sådan, at det var ligesom så, altså, man fik ligesom også de her øvelser, de her ting, man kunne sige højt og sådan noget, og så kunne man ligesom selv gå og gøre det. Ja, præcis. Og noget, jeg har taget med mig, det er, at hvis jeg er et sted, hvor jeg føler mig meget overvældet, eller hvis jeg ikke kan, føler, jeg sådan kan trække vejret dybt, så tapper jeg på mit... nervesystem, eller? Ja, på mit bryst. Ja, mellem mine kravben-agtigt, så tapper jeg der. Fordi så får jeg sådan en følelse af, at jeg bliver løsnet op. At jeg sådan kan trække vejret ned. Ja. Så det er jo også noget, man kan tage med for de her. Det er jo det der med, at man tager lidt med for det hele. Ja. Eller sådan, det kan godt være, at det gjorde jo ikke fikset. Der er jo ikke til, du bare... Nu kører du bare livet ud, og det var bare fucking fedt. Nej. Men så nu har du taget det med, og det kan være, det åbner lidt op. Og præcis. Igen har der måske også været... Og jeg har bare brug for at sige det der med, at du har også gået hen og prøvet at få symptombehandlet på noget, der jo egentlig ikke var... Altså, det er et problem, men måske var det grundlæggende problem, at du havde ikke fået diagnosticeret din autisme-diagnose. Ja. Altså sådan... Ja, så det har været noget andet, der skulle arbejdes med, end det vi troede. Ja, det er det. Men spændende. Mega spændende, og det skal lige siges, at tapping jo er, hvor man banker med sine fingerspidser på forskellige steder på sin... Ja, overkrop er det jo nærmest. På mellem øjenbrynene og på hagen, og der er nogle forskellige steder, man ligesom tapper. Ja. Nå, men skal vi tale lidt om hypnose? Ja. Fordi det har vi jo begge to prøvet. Ja. Men skal vi ikke lige starte med dig? Fordi jeg føler, du snakkede om noget i episode 1, hvor du fortalte, at det havde hjulpet helt vildt meget. Ja, jeg har i hvert fald haft virkelig god succes med hypnose. Jeg gik til hypnose første gang jeg ved ikke helt, hvornår det er, men måske 19 eller 20, hvor at jeg har døjet med vejrtrækningsproblemer i virkelig, virkelig mange år. Virkelig, virkelig mange år, det er løgn, men det har været på siden 14, så det har været 6 år på det tidspunkt. Så det er jo også mange år. Og der er med vejrtrækningsproblemer, det er sådan en måde, jeg skal trække vejret på en bestemt måde. Okay. Og så nogle gange ikke følte, jeg kunne få vejret. Og jeg er bare desperat. Og sådan, nu, det er så hårdt, at jeg ikke kan få det værre, og det er nederen og alt sådan noget. Ja. Og så finder vi ud af, at hypnose måske kunne være en idé. Og man er sådan, det er en ting også ved alternativ behandling, det er jo sådan, hvis man ikke
få anbefalet nogen, hvordan Ja. finder man så ud af, hvad man skal gøre, Ja, og hvor finder man nogen og sådan noget. Og jeg finder random en eller anden, altså på nettet, og det viser sig så, at hun er underviser på en hypnoseskole, og sådan er egentlig ret god og sådan noget. Og hun er også ret god. Og kommer derned og har måske 2 eller 3 sessioner. Jeg har ikke mere end det. Okay. Og er selvfølgelig meget skeptisk, fordi man har set de der sov. Ja. Og så prik mig i panden, og så kan jeg lave en kylling. Sige, lave sådan en kylling. Og jeg var sådan, er det jeg skal? Og, og jeg ved ikke, men jeg tror nok på det, og det kan jeg ikke lige se for mig og sådan noget. Og så viser det sig jo bare, at det er noget helt andet. I hvert fald det, jeg har været til. At stille og roligt, og man sidder i en... Jeg har altid ligget lidt i sådan en liggestol på en eller anden måde. Ja, sådan en, der er sådan lidt bølget-agtig. Ja, fantastisk. Hvor man ligger og sidder lidt, og, sådan, og får nogle gode puder, og et tæppe over sig, og så laver de bare nogle rare øvelser, hvor man falder ind i det der, lige, sådan jeg får altid forklaret, at sådan, det er lige inden du sover. Altså sådan, hvor du er ligesom i en anden tilstand på en eller anden måde. Ja. Og det er der, de går ind og arbejder på det. Ja. Og begge gange har været til det. Det andet var med mit søvnangst. For nogle år. Det er måske 1,5 til 2 år siden, jeg var til det. Var det ved den samme? Nej, det var ved en anden. Okay. Det hjalp også helt vildt meget. Løgn. Jeg følte ikke, det hjalp, fordi det var så stort et problem med søvnen. Men jeg tror simpelthen bare, det skulle have tid, fordi det hjalp nogle uger efter. Så jeg tror simpelthen bare, det skulle ind og lære, fordi det der var, det var, når jeg havde været til sessionen med min søvn, jeg nåede at kunne have været det 2 gange eller 3 gange der. Så blev det så voldsomt, at jeg sov ikke hele den nat nærmest. Nej. Men jeg tror, det var, fordi jeg havde givet det så meget opmærksomhed, og gået og tænkt, nu blev det bedre. Ja, og nu kan jeg sove, og nu kan jeg sove, og det kunne jeg selvfølgelig ikke. Men så efter at have været det 2-3 gange, så lige pludselig, så var det nærmest væk. Okay, sindssygt. Så sådan, det har hjulpet. Det er jeg ret sikker på. Jeg troede bare lige, det skulle ind og læres lidt. Og sådan, fordi det er jo underbevidstheden, som de taler til. Der lige skal arbejde lidt. Ja. Og jeg vil sige, at for mig, tror jeg, apropos det, vi snakkede sådan i starten af afsnittet, har det hjulpet mig rigtig meget. Jeg er kommet ind med et konkret problem, som jeg nærmest har kunne sætte dato på, hvornår startede. Ja. For det er i hvert fald det, de tit siger, nu tager vi dig tilbage. Forestil dig den første dag, du ligger og ikke kan sove. Forestil dig, altså sådan, det er det, man går tilbage til, og så arbejder man ud for det. Ja. Og det har i hvert fald hjulpet, at det er et konkret problem, en konkret dato nærmest. Det kan jeg godt, det kan jeg virkelig godt sætte mig ind i. Ja, i stedet for bare som at sige, jeg har det dårligt, jeg er ked af det. Ja, præcis. Og det må være mega, altså det er jo meget nemmere for en random person at forstå, hvad det er, man kommer med. Ja. Når man kommer med noget, der er så konkret. Så konkret. Og sådan, så har det også været søvn og vejrtrækning. Det er også 2 ting, nok mange er kommet med. Altså sådan, det er virkelig noget, alle forstår over det nederen ikke at sove, over det nederen ikke at kunne være. Ja, i stedet for, jeg er ked af det. Nå. Ja. Okay. Ja. Har du lyst til at fortælle om, hvordan det er, du skal trække vejret? Ja, altså jeg har det jo ikke sådan et stort problem mere med det. Jeg kan mærke nu, når vi lige snakker lidt om det, så kan jeg godt lige få den igen, lige hurtigt. Men det er lidt svært at forklare. Men den bedste måde, jeg kan forklare tingene på, det er, at jeg ikke føler, at jeg kan få den dybe vejrtrækning dyb nok. Okay. Så sådan, hvis I ved, man trækker vejret normalt, som man ikke tænker over. Og så nogle gange, så bliver du nødt til at lave dyb sådan. Ja. Nu lavede jeg den for eksempel lige, og jeg trækker ikke vejret på den måde, jeg vil have, jeg trækker det ordentligt. Okay. Så kommer det ikke, jeg føler ikke, der bliver åbnet nok op. Jeg kan ikke forklare det bedre, end at nu føler jeg ikke, at den dybe vejrtrækning var god nok, og dermed skal jeg gøre det en gang til. Okay. Ergo, at jeg så gør det en gang til, og en gang til, fordi der går lang tid, før det bliver godt nok nu. Okay. Fordi at nu gør min krop ængstelig. Ja. Okay. Giver det mening? Ja, det giver mening. Det er fucking svært at forklare. Men jeg har sådan ting, nogle gange kan det godt komme sådan lidt random, hvis jeg ikke lige føler, at jeg trækker vejret på den rigtige måde. Det fylder virkelig ikke, men nogle gange kan der lige komme et eller andet med, at man trækker den dybe vejrtrækning, imens man lige kommer til at gøre et eller andet, og så bliver den ikke sådan her, og så trigger det ind i mig. Og så ved jeg altid, så går jeg sådan op med armene sådan helt op, højt op, og så kan jeg være, fordi så føler jeg, så bliver det ligesom åbnet op for hele min, og så kan jeg være sådan der. Okay. Ja. Ej, hvor vildt. Og så kan jeg slappe lidt mere af. Ja. Ja. Så trækker du vejret ind, når du har armene op over dit hoved. Ja. Okay. Men det er jo det, man finder sådan nogle små ting, og det gør man. Den måde, så træk vejret på, det gør jeg måske 1 gang hver anden uge. Altså så sjældent, det kommer og trigger mig. Og før i tiden var det hver dag? Eller? Hver dag hele tiden, konstant. Hver dag hele tiden, konstant. Ja. Shit, mand. Det var hele tiden. Jeg snakkede med en veninde om det her med alternativ behandling og sådan noget, og hun fortalte, at hun havde været til
kropsterapi, tror jeg det var. Ja. Og det var også noget med vejrtrækning. Ja. At hun ligesom, hun blev bedt om, træk vejret helt ned i maven. Ja. Og så gik det op for hende, det kan jeg faktisk ikke. Og så trykkede, så ved jeg ikke, hvad den der behandler gjorde, men gjorde et eller andet, og så kunne hun bare mærke, det løsnede det op-agtigt, eller nu hvad? kunne hun bare sådan, ja, det løsnede bare et eller andet det er så op ned i maven. Så der Det er er altså bare, så der er vildt. noget om det der, når man sådan er ængstelig, og Ja. altså ens nervesystem kan være helt, Ja. ja. Det er vildt. Men altså, Ja. jeg vil anbefale hypnose i hvert fald. Jeg har virkelig haft god succes med det. Ja, Ja. og du har jo også været til hypnose, og det hjalp jo også en lille smule, måske lige kortvaret, eller sådan ikke rigtigt. Men det er jo det, man skal finde sin vej, og det er ikke alle behandlinger, der virker for en. Så det er jo bare, hypnose hjalp virkelig, virkelig meget på mig, og jeg har anbefalet det. Min mor har gået til det, og min grandfaster har gået til det, og altså, det er virkelig, måske hjælper det bare i vores familie, ellers så lige der, hvor man er i state of mind, Det den tror dag, jeg. at det bare er mega godt. Ja. Ja, og nu tænker jeg, at jeg lige vil bare hurtigt name-droppe Ja, de sidste, jeg har gået til. ja, fedt. Og så hvis man synes, at det er noget, der lyder sjovt eller weird, så kan man jo lige slå det op. Ja, og man Men må jeg- altid skrive også og sådan noget, så kan du også lige skrive, hvad du har haft erfaring, hvis der er nogen, der har nogle Præcis. spørgsmål. Eller hvilke behandlinger jeg har været til. Og hvis I er mega interesserede i nogen, så må I jo også skrive, så kan vi jo også altid tage et afsnit mere, hvor vi går mere i dybden med nogle af de her ting. Ja, Men name helt drop. sikkert. Jeg name-dropper lige, og så, og så kan det være, at vi skal snakke lidt mere om den sidste, jeg siger. Jeg har gået til kinesiologi. Ja. Jeg har også været til kropsterapi, ligesom min veninde har været. Ja. Så har jeg fået kraniosakral. Ja. Jeg har fået bindevævsmassage. Jeg har levet efter... Det er løgn, det kan jeg godt huske. Ja, bindevævsmassage. Nej, Nå. det ved jeg Ja, ikke. det er med kosten, jeg skal til at sige nu. Det er med At jeg svampen men i maven. Ja, det var kinesiologi. Okay, fuck, det fyldte meget på et tidspunkt. Ja, det Da var vi gik på sindssygt. efterskole, måtte ikke få løg og hvidløg. Og... Ja. Nej, efterskole, højskole, mener jeg. Nej, det var da jeg gik på gym. Nå, så har du bare fortalt om Ja, jeg det. har bare fortalt om, du føler... Jeg følte, det var så voldsomt. Vi Ja. snakkede så meget om det. Og en svamp, hvad var den? Candida Candida svamp, ja. Det var så vildt. Ja. Nå, ja. Ja, men så har jeg levet efter... så har jeg spist efter min blodtype. Ja, det er der også mange, der Blodtypekost. har. Ja. Ja. Så har jeg prøvet NADA Ja. og akupunktur. Akupunktur er måske ikke så alternativt, men den er der. Ja. Reiki healing, gongbad, / lydbølgebehandling. Ja. Og så har vi to været til kakaoceremoni. Ja, det er Ja. rigtigt. Skal vi snakke lidt om det? Det kan vi da godt. Grineren. Fordi... Ser du det som en alternativ behandling? Ja, det føler jeg. Det gør du ikke. Okay. Nej, det tror jeg ikke, jeg havde tænkt over. Hvad tænker du så som? Jeg tror, men det er måske også settingen igen. Altså sådan, vi gjorde det, da vi gik på højskole sammen med 20 andre personer, og nogen vi var mindre trygge ved, og nogen vi var mere trygge ved. Og... Ja. Jeg forestiller mig, at det er noget, man ligesom kan, hvis det nu ikke var i højskoleregi, at det er noget, man ligesom kan ikke gå til, men sådan melde sig til en eller anden aften, hvor man det tror jeg sgu, det kan jeg godt se. tager til det, og så ligesom for at få løsnet op i et eller andet i sin krop. Det kan jeg godt se måske. Jeg tror bare ikke, jeg så dengang vi gjorde det. Nej. Værende en form for en led i min min behandling, eller min alternative behandling. Eller Helt men jeg enig. forstår, jeg kan godt se, jeg kunne godt finde på at tage til det, som en del af noget, altså, hvor det var lidt mere intimt måske. Altså vi sad jo 20-25 mennesker. Og og skulle kigge folk i øjnene, som vi aldrig havde snakket med nogen af dem. Ja, og så sidder man der som udiagnostiseret autist, og skal holde øjenkontakt med en eller anden random. Ja. Jeg kan huske, jeg sagde til hende, jeg kan ikke holde øjenkontakt. Nå, sygt. Jeg kan faktisk ikke huske så meget andet, end at man blev sådan lidt... Jeg havde forstået det lidt, som om man måske blev lidt påvirket, og det kan jeg huske, jeg blev lidt bange for at miste kontrollen, når der var så få, jeg kendte. Okay. Så jeg tror også, jeg var sådan meget opmærksom på sådan... Hvad bliver påvirket af det her? Eller Ja, fordi sådan. det man skulle, det var, at der var ligesom sådan en kakao. Ja, som men det var sådan fucking altså det var så råt og koncentreret og tykt og med og klumper. Bittert og, fordi kakaobønnen åbenbart er euforiserende. Ja. Så når man får den så intenst, så skulle der ske et eller andet i hjernen. Og det vi så skulle også, det var, at vi skulle danse helt vildt skørt. Nogle gange skulle det måske være lidt som dyr, eller sådan, og så var der noget skørt musik på. Det var helt vildt underligt. Men jeg tror, det er fedt for nogen. Det tror jeg også. Jeg tror ikke, jeg vil afvise det, hvor der står nogen. Hvis du kom en dag og spurgte, om du ville være med til en kakaoceremoni, og det var mere intimt og hyggeligt, og ja, det er helt, tror jeg også, jeg vil være klar på. Ja. Fuck, hvor spændende. Ja. Fucking gode ting. Så har vi lige været igennem alle mulige forskellige.
Det er jo for vildt. Ja. Mange spændende ting. Ja, hold da op. Det er godt nok lige at gå igennem memory lane, fordi vi har godt nok, som du også siger med dine forældre, vi har famlet i blinde. Ja, det gør man bare, når man har nogen, der er dårlige. Ja. Altså, og kan vi gøre det her og det her? Og... jeg er så ked af det, eller min datter er så ked af det. Ja. Hvilken retning skal vi gå i? Ja, og vi har prøvet noget medicin, og hun har gået til psykolog. Og, altså, det er jo det kan vi jo... Altså, det kan vi måske også snakke om på et tidspunkt. Psykologer og sådan noget, fordi det er jo... Altså, det er jo ikke det her, man tyrer til først. Altså, vi har begge to gået til psykolog. Jeg har også gået til metakognitiv terapi. Og det har du også begyndt lidt... Har prøvet at høre lidt om. Ej, du har hørt lidt om det bare. Ja. Men det kunne vi jo også godt snakke om. Ja. Altså sådan, det er jo nok første... Det er der nok mange, der vil gøre som det første. Det var jo først det, jeg gjorde. Ja. At komme til en psykolog. Ja, samme. Men jeg har også haft sådan... Grunden til, at vi også har prøvet noget af det her alternativ, har været fordi, at jeg er blevet fyldt op af samtaler, og blevet fyldt op af at skulle fortælle min livshistorie. Og altså, jeg var ved at blive sindssyg af fremmede mennesker, der skulle vide noget om mit liv. Ja. Jeg ville bare gerne have massere mig, eller altså, gøre et eller andet andet. Forstå. Lad være med at tale til mig. Ja, og sådan havde jeg det også lidt, men jeg havde også nået til et sted, hvor jeg var sådan, jo mere jeg snakker om det her, jo mere feeder jeg det, jo mere putter jeg i, at jeg har angst, jo mere putter jeg i, at jeg har svært ved at trække vejret, jo mere gør det ondt inden i mig. Nu havde jeg brug for os at være sådan her blind, og det var faktisk der, jeg fik det bedre også. Det var da jeg gav slip, og bare var sådan her, nu vil jeg bare prøve at leve livet. Ja. Og sådan ikke have tanker på hver uge, altså i en time, og altså på hvor dårligt jeg har det, og bare sådan, nu lever jeg bare. Ja. Og sådan, så får jeg det bedre. Og det gjorde jeg også, men det er også nemmere sagt end gjort. Ja, det er sygt meget nemmere sagt end gjort. Men... Og der er også meget mere til den historie. Altså sådan, det er også... Altså man gør alt muligt andet også. Og sådan, men præcis. Det hjalp i hvert fald også mig. Der er mange ting, der spiller ind der. Men der er noget i det. Der er noget i det. Ja. Fedt. Ej, det har været så spændende i dag. Ja, det er spændende. Ja. Nice. Ja. Men skal vi slutte her? Ja, lad os det. Tusind tak. Tak for i dag. Husk at følge med på vores Instagram. Ja, skal vi snakke om det podcast? Følg os gerne. Og så lyttes vi bare ved næste gang. Det gør vi. Tak for i dag. Tak for i dag. Hej hej.